yngre fisk, som ikke har den helt store højde. Og finnerne på den især er placeret på undersiden af den, og så har den her sådan relativt store hale. Og det gør jo så, at den kan accelerere ekstremt hurtigt, og det er også derfor, at man nogle gange mærker det der tæge i fluen, hvor man tænker, wow, vanvittigt sus i hele kroppen. Man kan godt blive forskrækket over en stor gilde, der tager fluen. Hvis man står dybt koncentreret i sin vejret, i sin bellyboat, helt stille vejr måske, helt stille stående vand, så står man bare der, især om vinteren, og lige så stille, og så siger man, og så er det med at rive stangen ud af hånden på dig, så man kan jo skrige nogle gange. Samtidig med, at man får den der dopamin udløst i kroppen, som bare gør, at man er bare sådan helt wow.